Der er 28. Ja, 28. Ja. Hvad jeg sige? Ja. Ja. Ja, det er da lidt. Jamen, det er jo den, der kan køre op over bakker og bjerge. De har en lige så stor trækker bag på til at skubbe. Så ellers kan de ikke styre. Nej, det kan det. Så Ah.